I dag, der skal vi samme ting, og vi går ind i Assembly. Sådan der. Og vi skal lige bruge nogle ting, som vi kan samle. Og vi snupper en plade. Den plade der. Så skal vi sætte nogle komponenter på den. Og der bruger vi den der holder. Sådan der. Så roterer vi lige. Sådan der, så vi har styr på tingene. Så bruger vi noget, der hedder mate. Vi lægger heroppe. Og vi skal have matet den der bagside med den side der. Og vi skal lige have flippet den først. Nej, det skal vi ikke. Vi skal bare lade den til 0 grader i stedet for 90. Sådan der. Det ser pisse godt ud. Cool. Så skal vi have lavet den mate, okay. Vi laver en mate mere. Og der skal vi bruge en afstand. Og vi skal bruge en afstand. Ja, parallel, tak. Og en afstand på 3 cm. Sådan der. Og det her, det er en distance. Ja. Pløderblader. Og ja, det er okay. Så skal vi lige have roteret skidtet. Fordi vi skal nemlig herom. Og matet. Den linje der ligger lige der. Og den side. De skal også være parallelle. Og de skal have en afstand på 2. Sådan der. Så er det også matet. Ja. Roterer vi. Hov, der er hul der. Skal lige op igen. Sådan der. Se, så skal vi så have matet den side der med den side der. Så kan vi bare sige mate. Og ja, nu kan jeg så ikke komme ind under den, så vi tager bare edge. Den edge. Og den side. Parallel. Og en afstand på 0. Sådan der. Det er matet fint. Så roterer vi lige se, om det er okay. Det sidder meget fint. Det er en assembly, og vi kan bare gå op og indsætte flere komponenter og ja, mate dem på alle mulige måder. Det var dagens lektion.